Hej. Husker I, hvad der skete her til sommer? Måske var du en af de super seje deltagere, der på sommer-AS 2016 deltog i indsamling til Bue og i Temper Projects i Sydafrika. Hold fast, hvor var I gode. Så gode, at det beløb, vi kunne sende til Sydafrika, endte på 210.000 sydafrikanske rand. Det svarer til 100.000 danske kroner. Det er fuldstændig vildt. Tusind tak for hjælpen til jer, der løb, og til jer, der støttede. Pengene kommer til at gøre en stor forskel for tusindvis af børn og unge i Sydafrika, og bliver brugt på at viderebygge et center for børn og unge, som Temper Projects arbejder ud fra. Centeret fungerer som base for Tempers arbejde med at nå ud til børn og unge gennem blandt andet klubber og mentorskaber. Tak, fordi du er med til at gøre en forskel for børn og unge i Sydafrika.